God dag, mine damer og herrer. Jesper The Dane her, og her er endnu en Twitch-video. Og jeg ved godt, at der er nogen af jer, der har skrevet til mig på Facebook. Kan du ikke snart her lave noget mere GTA? Jo, jeg skal lige have noget nyt internet herude, hvor jeg er lige flyttet, så jeg skal lige have noget internet sat ind her. Men med alt det her coronatid, så er der forsinkelser på internettet, så det er altså ikke, det er ikke fordi, jeg ikke uploader flere gaming-videoer. Lige nu har jeg bare ikke internettet til at sidde og spille det og uploade en helt gaming-video. Så lige nu, der viser jeg lidt kærlighed til de mennesker, jeg synes, der fortjener det. Og i dag, dagens anledning, den her fredag her, der synes jeg helt sikkert, I skal gå ind og kigge på Miss Bisbo. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad hun hedder rigtigt. Men hun er, hvis du godt kan lide rollespil og vikingemarked og alt sådan nogle ting, så sidder hun og hun spiller selv rollespil. Hun tager meget på vikingemarked, hvad jeg kan forstå på det. Jeg har lige fundet hende i dag, så men hun er super hyggelig, som I kan se ude i chatten derude, så har jeg siddet og snakket med hende, og hun er også helt med på chatten, og folk sidder og stiller hende spørgsmål og sådan nogle ting. Så hvis du er en person, der godt kan lide rollespil, eller vikingetiden, lige nu der sidder hun og ved at lave sådan en, jeg ved ikke hvad det hedder, men sådan en cover til en vikingekop, man lægger henover. Så hvis du godt bare kan lide noget hyggesnak, og du godt kan lide rollespil og vikinger og sådan nogle ting, så synes jeg helt sikkert, at du skal hoppe ind på hendes kanal, ind på Twitch. Og som altid, når jeg reklamerer for kanalen, jamen så sidder jeg herinde i aften. Så kom ind og snak med os, og når du kommer ind i chatten, hvis du har lyst, så skriv hey Bisbo, et eller andet, Jesper har lavet en video, eller et eller andet, eller hej for dig, du behøver ikke at nævne mig, bare et eksempel. Men jeg synes helt sikkert, at du skal komme herind. Jeg sidder herinde her til aften, så kom ind, snak med os, og få hende til at føle sig velkommen, fordi hun er super flink og mega hyggelig. Så ja, vi ses herinde, håber jeg. Og selvfølgelig, linket står nede i beskrivelsen, som altid. Peace!